tror ikke, jeg har tænkt så meget på tyre, som jeg har gjort de sidste 5 dage. Det har været mit hovedtanke. På et tidspunkt har jeg nævnet meget over for Rasmus om de ædlere dele. Og det har næsten hver eneste gang, vi var op og kigge på de tyre, så kom han ind på det hele tiden. Og det gjorde jeg også jo. Hver har sin tyr. Tyren er jo sådan 14 meter højt symbol i metal på virilitet og erotik og styrke og kraft og lidt det, som klichéen vil være om den spanske mand. Connys tyr og henholdsvis Toves tyr og Rasmus tyr er jo selvfølgelig forskellige. Han sagde et eller andet om den var større end de andre. Så sagde han, det synes jeg ikke, det så ud til. Og så var der noget med det drøbede, og så blev jeg rigtig sjovfuld. Jeg kan ikke trække min tyr ned over hovedet på Tove eller Conny, eller for den sags skyld Nørrebro. Fordi at og grunden til, at jeg ligesom også har gået med på, at jeg synes, det var en god idé, det er, at den er et symbol af sådan en karakter, at den kan pege i forskellige retninger. At det er ikke udelukkende en stor brunstig tyr, der står på en bakketop. Det er andre ting også, og det synes jeg er kvaliteten. Men selvfølgelig, hvis man stiller en gigant tyr op på toppen af en bakketop, på den måde, så peger det ligesom, i hvert fald i retning af en eller anden form for styrke og virilitet. Altså den har klatret op på bjerget, og står den og skuer ud over sit kongerige, ikke? Der er bulen dernede under. Men der er jo ikke 2 kugler, vel? Der er jo kun én. Jeg har også set mange store tyre i levende tyre hernede. Og selvfølgelig også helt pænt på dem. De har fulgt levende med, når vi har været rundt omkring. Og så ved jeg ikke rigtig, hvad det der er. Er det bare baller? Det ene baller, du. Okay. Jeg har set den der. Det er så den der lækker røv der. Det er jo sådan en overflod af testosteron. King Kong, der står på Empire State Building og hammer sig selv på brystet. Som den er først og fremmest for mig.